Vild med tomme gader onsdag aften. Vild med fulde huse. Vild med stilheden før storm. Med voksne, der bliver til børn, og børn, der bliver til voksne. Vild med at være sammen. Vild med at være alene. Vild med at barbere 1 sekund af. Vild med at barbere det hele af. Vild med tunneller. Ej, ikke den slags. Den slags. Vild med en gammel klassiker, og med det nyeste nye. Vild med at komme først over stregen og holde sig lige indenfor. Vild med at kaste bolden, stoppe den, drible den, smashe den, snore den, bruge den, kramme den. Og vild med at ramme den lige ud. Vild med at vinde og med at tabe. Vild med at nyde vejret og vild med at holde det. Vild med sport.